Hej, det her er brevkassen til Lev af din kunst. I dag er det et rigtig relevant spørgsmål for rigtig mange. Det er et spørgsmål, jeg får gentagne gange. Det er et, jeg selv kender til. Det er et, det er måske det, der er essensen for de fleste af os. Det er, at vi har noget, vi godt skaber på den ene side, og rigtig gerne vil tjene penge på den anden side. Og vi har nogle udgifter, vi har nogle, vi har et ansvar for, og vi har nogle, vi meget gerne skulle have andet end havregrød for at spise hver dag. Det her helt konkrete spørgsmål, det handler fra en om, hvordan det her at havne i den samme økonomiske krise, onde cirkel, angsten, bekymringen, tvivlen, hvor man bare har lyst til at kaste hele håndklædet i ringen, og man faktisk ikke kan overskue, hvordan man gør noget som helst i alt det her. Det er meget kontrastfyldt, det er ekstremt frustrerende at vide, at her står du med noget, som du er god til. Du kan se, at du sælger noget løbende. Det kan også være, at du sælger meget i perioder, og så har du ligesom den gode energi og tror på det hele og alt muligt andet. Så begynder kunderne at komme, og du servicerer dem, og du forsvinder ind i det her flow med at skal levere varen og følge med, eller det kan være på markedet og alt muligt andet. Men det der så også sker samtidig, så er der jo alle de her faste udgifter. Der er også nye materialer, du gerne vil købe til. Det kan være, at du også har transportudgifter eller nogle ekstra omkostninger, der lige pludselig dukker op. Det er enormt svært at have hele den her balance imellem det. Og jeg vil også lige sige, at denne her video og denne her øvelse, som jeg giver dig konkret nu, det er ikke noget, der bare lige bliver ordnet til i morgen. Men det her handler faktisk rigtig meget om du har taget beslutning om, at du vil det her. Det er den ene side af sagen, men endnu mere også, at du har højst sandsynligt også magt på det, hvor det virker. Og det er faktisk den følelse, jeg gerne vil have, at vi skal til at have genskabt igen. Så det, der er rigtig vigtigt i den her helt konkrete øvelse, jeg har lavet en lille liste her. Det kan man sgu ikke se. Men det, jeg har skrevet, det er, at du tager en lille blok. Du tager og skriver en liste ned med, hvordan har jeg det inde i mit eget vedkommende, når jeg maler. Hvordan har jeg det, selvom jeg ved godt, det er lang tid siden, jeg har malet, men sådan har jeg det i forhold til, når jeg skaber, når jeg gør det, jeg godt kan lide. Hvordan har jeg det følelsesmæssigt, når jeg har det godt? Og det vil sige, jeg sidder så og skriver noget, jamen jeg kan godt lide at være i det her univers, hvor jeg kan flygte fra virkeligheden. Jeg kan godt lide at være, hvor jeg bare fordyber mig. Jeg kan godt lide at forsvinde ind i, jeg elsker stadigvæk selv, når jeg kommer ind i butikker med produkter og materialer og nipser og alt muligt. Altså hele den her følelse af at få lov til at være i det her flow, den elsker jeg. Og hvis du kan være endnu mere specifik og endnu mere konkret i at sige, jeg elsker følelsen i, at når der er nogen, der har bestilt noget hos mig, jeg elsker følelsen i at se, at når jeg har afleveret et maleri hos nogen, og så de står med julelys i øjnene og bare smiler og er bare lykkelige og glade. Den følelse er jo helt vildt unik og fantastisk. Det kan også godt være, at du med glæden har fået en kommentar om, at nogen, der var helt begejstret for de smykker, du har lavet, eller kommentere noget. Altså sådan hele den der følelse, du har med det du skaber, den laver du først på den ene side af listen. Så kommer det alvorligt, og det er jo derfor, jeg egentlig har fået en del af de her mails. Det er listen, som der står, hvornår er det præcis, at du oplever den her økonomiske frustration og fucking træt af det hele. Og skide bange, rigtig bange. Og det er som om, at selvom du godt ved rationelt op i dit hoved, at du skal prøve på at fokusere på det gode, så er det bare som om din krop, den er tung og tynget, og du faktisk allermest bare har lyst til at gemme dig under dynen over, hvor frustrerende det her er. Og det er fandme ikke sjovt. Og det er voldsomt pres. Det her er ikke noget, du kun lige kan fikse ved det her øvelse, det vil jeg godt lige sige. Men det her er et startskud, og det er ret vigtigt, og det er en meget vigtig øvelse, og det er faktisk en øvelse, du kan gøre gentagne gange. Men du er simpelthen nødt til at gå ind i junglen, som jeg plejer at sige. Tag dine store boots på,
Og ved, at lige nu sætter du dig faktisk ned, og så siger, okay, jeg afsætter 10 minutter til det her. Jeg kan godt holde ud at være i det her levende helvede i 10 minutter, hvor jeg faktisk skriver noget og siger, den her har jeg det forfærdeligt, sådan her har jeg det dårligt. Og hvad er det, jeg er bange for? Jeg er bange for, at jeg ikke kan betale min husleje. Jeg er bange for, at jeg ikke kan forsørge mine børn. Jeg er bange for, at jeg er fucking træt af at altid æde pasta. Kan ikke holde ud, at hver gang, at jeg bruger dankortet, bliver det nu hævet eller taget fra mig, fordi der ikke er penge på kontoen. Altså hele den her skræk, der ligger i det her scenarie, den skal du sætte dig ned og skrive ned. Og jeg er helt sikker på, at følelserne og kroppen, den bliver tungere og tungere, og du synes faktisk, det er dybt, dybt forfærdeligt. Når du gør det, så skal jeg lige fortælle dig, inden du går i gang med det, så afsæt noget tid og sige, okay, jeg bestiller nu tiden til at sige, jeg bruger de her 10 minutter på at være i det her levende helvede, og så finder jeg en løsning. Og det er faktisk den løsning, du er i gang med nu, og det er dig, der gør det. Det er ikke mig, det er dig, der gør det. Og det er faktisk det, jeg rigtig gerne vil fortælle dig, det er, at nu har du beskrevet det ned. Og jeg ved, at den her kommer om aftenen, om natten, eller løbet af dagen og alt muligt andet. Hele tiden den der skræk for det hele. Det du så gør, det er, at du sætter dig ned, og så mærker du det her, hvor intenst og ubehageligt det er. Og mens du gør det, og hvor du siger til dig selv, okay, nu kan jeg holde ud. Nu kan jeg kraftedeme ikke holde ud mere. Nu siger jeg, fuck det! Nu gider jeg ikke mere. Så giver du slip på det, og så siger du, fra nu af vil jeg kun have den her følelse, som du starter med at skrive på det første stykke papir, og sådan her vil jeg gerne have det hele tiden. Sådan her vil jeg have det, når jeg maler, når jeg producerer, når jeg skaber. Jeg ved godt, det er utroværdigt, og det er helt vildt sindssygt, men faktisk, mens du gør alt det her, og giver slip på det, hvor det er allermest ekstremt, så kan du godt langsomt genkalde og genskabe følelsen i, at nu hopper du faktisk over i, og er i den gode følelse i, hvordan du skaber. Og mens du er der, så åbner du op for den sidste liste, jeg også har lavet her. Der har jeg skrevet guldmønter. Det kan man heller ikke læse, men der står altså guldmønter. Men der er det her, du skal genbygge tilliden til dig selv i, at du faktisk godt ved, at universet er der, og du tror på det, og du skal have følelsen med det. Så derfor har du forinden skrevet en lang liste, og det ved jeg, at du har og kan. Det er, at du har skrevet eksempler på, hvor du har ønsket dig noget, og så er det sket. Det kan godt være, at det ikke lige er kommet i den udgave, som du startede med oprindeligt at have dine idéer. Men der er kommet noget, der enten er bedre, eller det er lykkedes. Og det er alt fra, at du ønsker dig, at der kommer nogen, der køber dine malerier. Det kan være, at du var på markedet, og du solgte mere, end hvad du regnede med. Det kan være, at du har fået en kontakt til en eller anden kontakt, du har ønsket dig fra et galleri, eller en kontakt i udlandet, eller det kan være helt banalt, at du har ønsket, at din gamle veninde, som du ikke har hørt fra i 100 år, ringer til dig. Det kan også godt være, at du er parat til nu at sige, at nu har du lyst til, at der er en sød fyr ude for døren, eller et eller andet. Altså sådan nogle helt banale ting. Det er alt fra stort til småt. Men hvor du har ønsket dig noget, og så har du bare fundet ud af, at enten ringer telefonen og giver dig det gode råd, eller der kommer noget dumpende ind i din indbakke, eller et eller andet, som hele tiden er små spor, små mirakler, små episoder, små døråbninger til, at du faktisk får tingene til at lykkes. Så hvis du kigger lidt tilbage, så ved at det lykkes for dig der. Det er den her tillid til, at tingene virker. Så nu var det 3 papirer, du skulle have styr på. Det tror jeg godt, at du kan, fordi du kan også det her det næste. Så hver gang, at du i løbet af dagen mærker den her uro, eller du kan mærke angsten, og du er pisse bange for, hvordan du skal få det her, og du bare bliver ved med at lade dit hoved kun flyde det, så må du simpelthen sætte dig ned og genskabe øvelsen og følelsen og tilliden til, hvad er det, her lykkes det med dine guldmønter. Det lykkes også, når du maler og skaber dine produkter. Sammensæt ud for dit powerflow alt muligt, som giver dig hele tiden, så meget som muligt, hele tiden følelsen af at være der. Tricket ligger selvfølgelig også i, at du skal bryde nogle af de gamle blokeringer. Det er en længere øvelse, og jeg har faktisk gået her det senere stykke tid og overvejet, om jeg skulle lave et online forløb til, hvor det kun er fokus med kroner og øre og den kunst, som du skaber. Og hvis du er interesseret i at være en del af det forløb, det er ikke lavet endnu, men jeg kunne godt finde på, at det tror jeg skulle komme her til foråret.
Så send mig en mail, så kan jeg registrere dig, at du har en interesse i det, så skal jeg nok få det arrangeret det her, fordi at det her er essensen, det er kernen i det, og der er meget mere, der ligger og er guldæg og tynger i det, så jeg kan ikke lige, vi fikser det hele på de her små 10 minutter, jeg har brugt nu, men tag den her øvelse, tag den med dig, og have tilliden til det, ja, og så skal jeg nok hjælpe dig med alt det andet også. Ha' en rigtig god fornøjelse.